internettet her, og I kan se, at jeg går ind på den hjemmeside, der hedder indigo2.dk, vælger Primus, og så download herover, og så den her Primus Reader. Jeg mener til Mac, at man også kan læse og åbne på samme måde, men det er jeg ikke lige helt sikker på. Det gør man så. Godt. Nu er det så min version, jeg har her, men det skulle være nogen på. Star Wars. Kigger min kone mærkeligt på mig. Så går vi ind i Primus, og vi vil gerne hente noget, og vi skal jo have den fra Dropbox af, og Dropbox linket, det lagde vi herinde i bare damer. Det var godt nok lidt længere nede. Det er det. Bummelum. Primus filer. Og det smarte vil jo nok i virkeligheden være ikke at kopiere dem ud, fordi så kan der ingen, der kan se dem. Men man kan downloade dem, kan man ikke det? Nu er jeg ikke lige så helt Dropbox-ekspert åbenbart. Eller man kan sige åben. Og nu tager vi så en af dem. Vi tager Love is All Around. Den åbner sig automatisk i Primus. Eller også skal man få noget kopieret ud af det. Men Space. En meget hurtig version. Så kan man tage mixeren her. Det lille røde, det hvis jeg ved hvorfor det er en mixer. Skru lidt ned for tempoet herovre. Det er i hvert fald noget bedre. Hvis du gerne vil høre en lille bid, så holder jeg kontrol nede, og så trykker jeg på, og nu tror jeg, at den var lidt anderledes, som sagt hos jer, for I kan se, der kan jeg kun vælge en enkelt node. Jeg tror, I vælger helt takter, men hvis den gør det samme hos jer, så trykker jeg mellemrumstast, så tager den nemlig helt takter. Bum. Og kan så se hernede, der kan vi så i mixeren vælge at mute nogle spor, for eksempel. Så kan vi høre alt den. Så hvis jeg escape, så forsvinder det igen. Jeg ved ikke, om I kan gøre det i deres udgave, men i hvert fald inde under spilmuligheder her, der kan man tage akkordsymboler, dem havde jeg slået fra, for de bliver meget voldsomme. Lidt klodsede akkord. Men det ved jeg faktisk ikke, om I kan. Og hvis ikke, og de er meget irriterende, så går jeg simpelthen bare og klikker på den. Den kan se. Så kan jeg simpelthen bare lige slette den, hvis I gider høre på det påvirker ikke den version, som ligger der, fordi de bliver ikke gemt. Ja, det var vist det. Og så er der øvefilerne, som også ligger inde i Dropbox. Det er simpelthen bare at gå ind og høre dem. På melum. Bridge over Troubled Water. Så kan man lige høre, hvad jeg har indspillet og sagt omkring det. Bridge over Troubled Water og Alter. Og vi tager alle tre omkvæd. Husk det første, der trouble is found. Yes, det gider vi ikke høre mere på. Det var det. Well. Hvor slukker man på det her lort herinde? Goddammit. Der.